Vi leder efter en dyrlæge, som egentlig sådan har et rimelig bredt fagligt fundament. Meget gerne en, der er interesseret i at udvikle sig med noget kirurgi, men som heller ikke er ked af at tage sådan almindelige konsultationer. Vi bor jo ret tæt på centrum, og vi har altså mange kunder, som kommer ind fra centrum, men vi har også mange kunder, der kommer sådan fra oplandet, og vi har også flere, der faktisk kommer ret langvejs fra. Vi har mange små hunde eller mindre hunde. Også nogle større hunde, men det er egentlig sådan meget de små dyrs, altså sådan mennesker, der kommer her. Vi har et utroligt godt samarbejde. Man kan sige, vi har en flot struktur, hvor vi har meget fokus på at hjælpe hinanden. Det er sådan kan man sige, nogle af vores værdier er jo, at vi gerne vil have en arbejdsplads, hvor vi trives, og for at det ligesom lader sig gøre, jamen så er der behov for tryghed, og at vi hjælper hinanden, og vi arbejder anerkendt, og at vi arbejder på en måde, så det er rart at komme på arbejde, og man ikke møder opladt og går herfra afladt, men at man gerne skulle komme hjem og også være glad. Altså dels så har de jo en masse erfaring omkring det at få integreret en ny dyrlæge, og det at Practice også ligesom bidrager med nogle af de her ikke dyrlægeopgaver, at der også kan være fokus på strukturen og indkøringen.